Mit navn er Anne Skar Nielsen. Jeg kommer fra Future Navigator og fremtidsforsker og fik lov til at åbne ballet på Økologikongressen 2011. Og på de følgende korte minutter, vi har sammen her, der vil jeg kort oprise, hvad hovedpointerne var. Og jeg vil sige, hvis ikke man kan huske noget som helst af, hvad der bliver sagt, så er fra mere til bedre den store overskrift for de kommende 10 år. Så hvis man spørger sig selv, man spørger sine kunder, borgere, samarbejdspartnere osv., hvad vil du egentlig helst have? Vil du have mere, eller vil du have bedre? Vil du have mere mad, eller vil du have bedre mad? Vil du have flere politikere, eller bedre politikere? Flere udsendelser i fjernsyn, eller bedre udsendelser i fjernsyn, at listen den kunne fortsætte, så er de fleste nok rimelig enige om, jamen altså, jeg vil egentlig hellere have noget bedre i forhold til det der med at få noget mere. Vi er også som fremtidsforskere ret sikre på, at det vil blive mere og mere tydeligt for folk i dag, at bemærke, at vækst og velfærd ikke længere hænger sammen. Altså at velfærdsudviklingen er blevet afkoblet fra væksten. Det betyder, at i velfærdslandene, der får vi det faktisk dårligere ved at få flere ting. Jeg har selv arbejdet med IKEA i mange år, som blandt andet har fundet ud af, at mange steder, der er folk faktisk mindre glade, når de går ud af IKEA, end når de kommer ind i IKEA. Og det er jo ikke nødvendigvis nogen særlig god ting. Budskabet i det er altså også, at vi har haft nogle år, mange år, hvor industrialisering og produktivitet og vækst, det har bragt os meget glæde og lykke og en velfærdsforbedring. Altså det at få en kummefryser eller få noget fabriksfremstillet mad, jamen det gjorde faktisk, at folk fik et bedre liv for 10, 20, 30, 40, 50 år siden. Men bare fordi, at man får endnu mere bacon i dag, er det jo ikke nødvendigvis det samme, som at folk oplever en stor glæde. Så vi er nødt til at omdefinere vores succesbegreb fra at være noget, hvor det handler om at opnå meget og omsætte meget og producere en masse ting, til at gøre det bedre og give det videre. Det er faktisk også opskriften på succes i naturen, gør det bedre og give det videre. Det er også det, som David han mente, da han talte om, at man tilpasser sig ændrede omstændigheder, altså at man prøver at gøre det bedste ud fra de omstændigheder, som man sidder i, men også at man skal give sine gener videre til sit afkom. Og vi kan sagtens bruge den definition og tænke lidt større, lidt bredere, og sige til os selv, jamen vi har også en opgave i at sige, hvad er det egentlig, vi gerne vil give videre til vores afkom? Hvad vil vi gerne have, at de generationer, der følger efter os, skal sige tusind tak, mor og far, I gjorde det virkelig bedre. I efterlod os ikke bare med et industrisamfund, som producerede flere problemer, end det skabte. I har faktisk givet os en ny form for andelsbevægelse, eller økologibevægelse, eller bæredygtighedsbevægelse, innovation, eller design, eller hvad vi nu vil kalde det, der gør, at vi nu har fået nogle bedre muligheder for at indrette os på en god måde. Man kan med andre ord også sige, at hvis man laver pras, som verden ikke har brug for, så kan man da i det mindste tage det med i graven. Noget af det, vi kommer til at give videre til den næste generation, det er blandt andet det, der hedder The Pacific Garbage Patch. Det er sådan nogle store plastikkontinenter, der svømmer rundt ude i havet, hvor det største, man har fundet, befinder sig ud fra Californiens kyst og er nogenlunde på størrelse med Texas. Består blandt andet af fødevareemballager. Jeg tror faktisk egentlig ikke rigtigt, at det er der, hvor vores børn de vil sidde og sige tusind tak, mor og far. Det var virkelig dejligt, at vi afleverede den. Sundhed, bæredygtighed, det gode liv er helt klart trends, som er meget stærke i tiden og som man kan tjene mange penge på. Men det er meget vigtigt for økologer at forstå, at økologi er ikke noget, som folk tager som det primære. Altså økologi er Ringo Starr. Hvis man er gammel nok til at kunne huske Beatles, så kan man huske, at der stod noget i forgrunden, som tog en stor del af æren, og så sad der en trofast, original og slidsom trommeslager bagved, der hed Ringo Starr, som i dag også er kendt som en original person, som skabte nogle sjove ting, men ikke nødvendigvis var ham, der tog scenen. Og så vil det også være med økologi. Altså vi forventer flere bæredygtige produkter. Vi forventer økologi og ordentlighed, specielt fra danske producenter. Man kan gentage en virksomhed som IKEA. Der er mange mennesker i verden, der har en forventning om, at IKEA producerer bæredygtige, fornuftige produkter, hvor i der ikke er tilsat børn. At de så ikke gør det, det er en anden sag, men det, at folk har en forventning om, at det er den kvalitet, der leveres i fremtiden, det gør, at IKEA bliver tvunget til at producere på den måde, hvad enten de ved det eller ej. Og der er også rigtig mange, når man kigger på Danmark, hvis ikke de kan huske andet Mohammed-krise og porno, jamen så har vi et ry i Danmark i udlandet for at være nogen, der producerer bæredygtige kvalitetsprodukter, som man kan stå indenfor. Så bæredygtighed vil for os i fremtiden være en forventning. Det vil være ligesom, når man køber en cykel, jamen så betaler man jo ikke for, at den kan transportere en. Man betaler for, at den er produceret under ordentlige forhold, eller den siger noget om mig som person, eller den er skabt af to lesbiske enbenede kinesere, som nu bor på Grønland og kører rundt i en monster truck, eller hvad man nu synes, der er fedt at høre på. Så det, at økologi egentlig glider mere og mere i baggrunden, bliver en forudsætning, bliver en forventning. Det gør selvfølgelig også, at man er nødt til at oppe sig mere, være mere ambitiøs på, hvad er det egentlig, man vil. Og økologi kan rigtig, rigtig mange ting. Vi tror på som fremtidsforskere, at vi i øjeblikket står i en
i et åbent vindue i tiden, hvor vi har en mulighed for at vælge, om vi vil gå i en dekadent retning, eller om vi vil gå i en mere intelligent retning. Hvis vi vælger den dekadente retning, så er det der, hvor vi siger til hinanden, det er, jamen, vi er nødt til at have fokus på væksten, vi er nødt til at have fokus på rentabiliteten, vi skal lave noget, vi kan tjene penge på, vi har indrettet os på en måde, som gør, at vi ikke har så mange frihedsgrader, så hvis ikke vi hele tiden udvikler og fornyer og kommer ind i det her livets hamsterhjul, så er der ikke nogen forretning. Og det er også meget rigtigt, men altså, hvis man sidder med det perspektiv, så vil man om 10 år bare kigge tilbage og så sige, det var godt nok mange forspildte muligheder, man fik aldrig grebet dem, fordi man havde indrettet sig i en dagligdag, hvor man havde for travlt med bare at passe det, som lå lige foran en. Det andet det er, at vi siger, at vi vil gerne gøre det bedre. Vi er nødt til at gøre det på en mere intelligent måde. Vi er nødt til at sætte os ud over det her, kan man kalde for de supernaturlige stimuli, som driver meget af den menneskelige udvikling. At det vil være det, som vi ser som den store afkobling, det er, at vi nu begynder at gøre os mere umage, vi får noget bedre ud af os selv og hinanden, vi tager mere ansvar, vi tænker mere langsigtet, og vi siger, bare fordi noget føles godt lige her nu, så behøver det ikke betyde, at det også gør mit liv bedre på længere sigte. Så folk i stigende grad, både som kunder og som organisationer, vælger at forpligte sig over for et større fælles gode, fordi man tror på, at det er også det, der skubber mig i nuet. Fordi hvis jeg hele tiden skal sidde lige nu og her og træffe en beslutning om, hvad jeg skal her spise i aften, hvor meget jeg skal motionere, så ved vi godt, så gider vi ikke. Supernaturlige stimuli betyder, at man for eksempel kan få en fugl til at ruge på et æg, der er større end dets eget, hvis bare det ligner det æg, som det selv har. Det betyder, at hvis man går på konference, så bliver man altid spurgt om, hvad vil du gerne have at spise, og så svarer maven, en buffet. Der er simpelthen ikke noget, der er federe end en buffet. At man så smider 70% af en buffet ud bagefter. Det er det, der er det dekadente. Det intelligente, det er at sige, ikke mere mad, men bedre mad. Mad, der faktisk er godt for dig og sundt for dig, hvor der er nogen, der har taget et ansvar. Så kampen mod de supernaturlige stimuli vil blive drevet af det, man kalder for big data. Altså, at verden bliver et mere og mere kompliceret sted, som vi i virkeligheden alle sammen er blevet lidt for dumme til at leve i. Vi går alle sammen rundt og synes, vi ikke er gode nok. Vi kan ikke rumme og håndtere al den her viden og den information, pjæser, pamfletter, folder og konferencer. Det er igen, det er ikke mere, vi har brug for. Vi har brug for noget bedre. Og big data, det er, at vi i stigende grad vil have et faktuelt grundlag for at kunne finde ud af, hvad er det egentlig folk har af behov, som de endnu ikke har kunne få ud af munden, fordi vi simpelthen ikke er klædt på til at kunne håndtere den her kompleksitet. Det betyder, at der i fremtiden vil være et enormt behov for mening og for kvalitetsfiltre. Der er et enormt behov for folk, der har lyst til at producere noget originalt, som kan lave nye forretningsmodeller, som siger, at det her det tager måske 10 år at få bygget op. Et eksempel inden for fødevarebranchen er, at Tesco har fundet ud af, blandt andet på baggrund af de her big data, at det helt rigtige tidspunkt for dem at lancere et nyt online supermarked, det er i metroen i Korea, hvor man kan gå hen, mens man står og venter på toget, og klikke på sådan en stor fladskærm, og så bliver varerne så leveret til døren. Jeg kan sagtens forestille mig, at om 10 år, så vil vi gå og grine af, at kan I huske dengang, vi gik rundt ned i supermarkedet? Det var da godt nok tåbeligt. Så skulle man selv gå og finde fødevarerne og bruge rigtig meget tid på det. Så jeg kan faktisk sagtens forestille mig, at det der detailled, det kommer til at se helt, helt anderledes ud. Et andet eksempel på det her med at gå fra mere til bedre, det er sæbe. Jeg vil også påstå, at verden ikke har brug for mere sæbe, heller ikke nødvendigvis mere økologisk sæbe, eller sæbe med kaffe på, eller sæbe med appelsiner, eller sæbe med små plastiknisser indeni, som gør, at man træffer de her dekadente behov. Verden har faktisk mere brug for, at folk vasker hænder, og at man får distribueret sæben ud de steder, hvor der er behov for den. Man har faktisk fundet ud af, har jeg læst, at man kunne nedbringe halvdelen af alle de sygdomme, folk har i ulandene, bare ved, at folk vasker fingre. Verden har ikke brug for mere sæbe, verden har brug for bedre sæbe. Verden har heller ikke nødvendigvis brug for flere fødevarer, vi har brug for bedre fødevarer. Så kunne man komme ud af hele den her mølle, hvor mening handler om meget, om mængder og produktivitet og penge. Problemet ved, at vi fortsætter i den her retning, er, at vi på et eller andet tidspunkt ender med at lave noget standardiseret bras, som er så billigt at producere, at der ikke er nogen, der gider at æde det, og der er ikke nogen, der kan tjene penge på at producere det. Og vi vil få et udskillelsesløb, hvor dem, der har overskud, jamen det er dem, der kan finde ud af selv at klæde sig på, dem, der kan træffe de rigtige beslutninger, dem, der køber de rigtige varer og omgår detailledet. Og så har vi en gruppe af mennesker, der bliver dummere og mindre intelligente og mere fede, og ved godt, det ikke lyder særlig pænt at sige, men man kan jo dokumentere, at dårlige fødevarer også gør, at man får en dårligere intelligens, man får mindre overskud, man får svære ved at rejse op af sofaen, og så bliver man faktisk mere og mere overvægtig. Det vil sige, at vi laver sådan et udskillelsesløb, hvor vi tror, at folk selv kan finde ud af at tabe sig. Vi tror, at folk selv kan finde ud af at træffe de rigtige beslutninger. Gud kan de der ej. Der er behov for, at der er nogen, der favner, som tager ansvar, som formidler stolthed og faglighed og arbejdsglæde og lysten til at gå ind i en produktion,
hvor man i virkeligheden tænker lidt mere som Churchill, der sagde, the empires of the future are the empires of the mind. Og det er sådan, vi skal tænke inden for fødevarer i Danmark og inden for økologi. Det er, vi er ikke begrænset af mængderne. Vi er ikke begrænset af masserne. Hvis man laver noget, man kan være stolt af, som har et hvorfor, som opbygger en faglighed, så vil man også få de kontakter til udlandet, der gør, at folk har lyst til at komme og høre og se på, hvad det er, man laver. Man vil udbygge relationerne, og ud af det, der kommer den originalitet og den innovation, som vi ikke vidste, vi ikke kunne leve uden. Hvis vi vidste, hvad innovation det var i dag, så var det ikke en innovation. Fornyelsen kommer, fordi vi har sjælen med i det, som vi gør. Mine sidste ord, de vil gå til Gonzo-journalistikkens fader, Hunter Thompson, som havde det her smukke citat, when the going gets weird, the weird turn pro. Og økologerne har i mange år været sådan nogle mærkelige weirdos, der fes rundt ude på en mark i en strikket sweater og lavet alt lige fra det biodynamiske til det økologiske og til noget, som man ikke kunne tjene penge på. Og man skal bare passe på, at man ikke bliver fanget ind i den her saks og prøver på at blive konform. Nej, man skal dyrke sin weirdness. Man skal ture være original og underlig. Og så gør det meget mere professionelt. Vær rigtig dygtig til at forfølge det, der giver en sjæl. Det, der får en til at brænde for det, man gør. Fordi det er der fremtiden, den ligger. Og til det kan jeg huske, kan jeg kun ønske rigtig god fornøjelse. Og så husk til sidst, i fremtiden er der ingen, der får succes alene. Jo mere man kan gøre det i samarbejde med andre, med mand, kone, børn, kæreste, samarbejdspartnere, uddannelsesinstitutioner, jo bedre vil det være.